Her foran mig ses den økse, som Jens Nielsen blev henrettet med her i gården på Horsens Statsfængsel, eller Horsens Straffeanstalt, som det hed. Det var tidligt om morgenen den 8. november 1892. Halshugningen her af Jens Nielsen var den sidste henrettelse med økse i Danmark, og efter hans henrettelse, der steg den folkelige modstand mod dødsstraf yderligere. I dag er fængslet her ikke længere fængsel, det er blevet omdannet til museum, og vi har heller ikke længere dødsstraf i Danmark. Men hvordan kunne det gå så vidt, at Jens Nielsen blev idømt straffelovens hårdeste straf? Og hvad var det for metoder og idéer, der lå bag den måde, man her i Horsens behandlede de værste vaneforbrydere på? Vi mennesker har altid levet i fællesskaber. Og for at få fællesskaber til at fungere, er der nødt til at være nogle love og regler. Hvad vi i dag betragter som grove forbrydelser, var det ikke nødvendigvis i middelalderen og omvendt, ligesom at vores straffeformer i dag også adskiller sig meget fra middelalderens. Vi står herinde i en gammel celle i det tidligere Horsens Statsfængsel. Fængslet det blev bygget i midten af 1800-tallet, og det gjorde der, fordi der i slutningen af 1700-tallet var opstået en idé om, at man skulle begynde at straffe folk anderledes, end man havde gjort før. Man skulle i højere grad begynde at frihedsberøve folk, for derfor at forbedre dem. Men man manglede faktisk moderne fængsler til at frihedsberøve folk i. Og derfor blev der nedsat en kommission, hvor man skulle finde ud af, hvordan man skulle lave det her nye fængselsvæsen i Danmark. Man var inspireret af to forskellige systemer. Det ene system, kan man sige, var hårdt arbejde, og det andet var isolationsfængsel. Det gamle Horsens statsfængsel det blev bygget som et tugthusfængsel, og her skulle fangerne arbejde hårdt, opleve en hård disciplin, og på den måde forventede man, at de kunne blive bedre mennesker deraf. I modsætning til det, man kalder forbedringshusfængsel, hvor fangerne var isoleret 23 timer i døgnet, og aldrig havde kontakt med de andre fanger. Der forventede man, at de havde rigtig meget tid til at sidde og tænke over, hvad de egentlig havde gjort galt, og så var den eneste, de egentlig sådan rigtig måtte tale med, det var en præst, og så forventede man altså, at de blev forbedret af det. I vikingetiden var ens slægt det vigtigste fællesskab. Den slægt, man tilhørte, bestemte ens status, rettigheder og pligter. Man havde kun slægten til at beskytte sig. Blev en rig bonde udsat for en alvorlig forbrydelse, blev det betragtet som et overgreb på hans slægt. Slægtens ære var krænket. For at få genoprettet slægtens ære, måtte den hævne sig på gerningsmanden eller andre fra hans slægt. I løbet af middelalderen fik kongen og kirken mere magt. Lovene blev skrevet ned. De var ikke ens for alle. Tyveri, som var en af de forbrydelser, som de fattigste ofte begik, kunne blive straffet med hængning. Hvis man havde slået en mand ihjel, kunne man slippe for straf ved at betale en bøde. Det blev kaldt mandebod. Det havde kun stormænd og andre velhavende råd til. I 1600-tallet bestemte den enevældige konge love og straffer. De var inspireret fra det gamle testamente og dets princip om øje for øje og tand for tand. Det betød, at straffen for et drab var henrettelse, uanset hvad der var motivet til drabet. En tyv kunne få hånden hugget af. Straffene foregik offentligt til skræk og advarsel. Selvom man i 1700- og 1800-tallet var begyndt i højere grad at frihedsberøve folk, så var de fysiske straffe altså stadig noget, man brugte. Det var ofte sådan, at børn under 15 år de fik pryl med riset, mens de voksne de, kunne få prylestraf med forskellige pryleredskaber, piskeredskaber. Her i fængslet var det sådan, at fangerne ikke fik pisk, medmindre de forbrød sig mod fængselsreglement, altså disciplinen. Hvis de gjorde det, så kunne de få en disciplinær straf, og det kunne blandt andet være fysiske straffe. Der kunne ske det, at man fik en piskestraf, og så blev man altså spændt op på det her monstrum, som er den kolde jomfru. Det er et trækors, hvor fangen blev spændt op her.
inden han blev spændt op og skulle have sin straf, så var han, havde han været en tur forbi lægen og var blevet godkendt til, at han faktisk var fysisk i stand til at tåle den her straf. Blev han godkendt til at kunne tage den her straf, så blev han altså hængt op på korset, og så skulle han have sin straf. Og den måde, man blev afstraffet, der havde man nogle forskellige piskeredskaber. Man havde det, der hed tamp, kat og rotting. Og det, der hedder en kat, det er faktisk sådan en 9-halet kat her, eller i det her tilfælde faktisk en 13-halet kat. Og den blev man så pisket med, og skete der det, at fangen besvimede af smerte under afstraffelsen, ja, så blev man pillet ned fra korset, og så kom man en tur til lægen, og når man var blevet rask igen, så fik man altså resten af straffen, så den slap man ikke for, selvom man eventuelt besvimede. Pisken her, den var designet til at gøre ondt. De her knuder, de var lavet sådan, at når man blev pisket med den, så kunne man risikere, at huden den simpelthen blev fået af ryggen. Samtidig så gjorde man også det, at man inden pisken den skulle bruges på en fange, så blev den lagt i saltvand, så den dels både blev hårdere at slå med, men også kom til at svi mere, når den blev brugt. Jens Nielsen var altså den sidste fange, som blev henrettet her i fængslet. Og på mange måder kan man godt sige, at han selv havde været med til at fremprovokere sin dom. Hele 3 gange havde han forsøgt at myrde en fængselsbetjent for at få dødsstraf. De 2 af gangene var han blevet benådet af kongen, men 3. gang klappede fælden, og dommen blev eksekveret.